Det, jeg skal fortælle jer om, det er kreativitet, og det er evnen til at tage viden, som er produceret i én sammenhæng, og så bruge den i en helt anden sammenhæng. Så det handler om kreativitet, og så handler det jo altså også om vores uddannelsessystem. Jeg synes jo, han er fantastisk spændende. Han har nogle sjove ledelsesidéer, og han er jo et spændende menneske derudover. Fra det øjeblik, vores børn kommer ind i folkeskolen, til det øjeblik, de forlader det på en eller anden videregående uddannelse, så er de blevet testet i hoved og i røv. Altså, jeg var op til 9. klasses eksamen for nogle år siden sammen med Huxi Bach i sådan et tv-program. Og der kom vi også, altså der kom jeg også op i retstavning, ikke? Og det var fuldstændig som da jeg gik til 9. klasses eksamen, altså for over 30 år siden. Læreren sad og sagde, stav til mayonnaise. Altså, ikke? Og ligesom for 30 år siden, så stadig er det galt. Jeg synes, det er vildt opløftende. Det er skønt, at der er nogen, der vil bryde med de traditionelle måder at tænke og gøre ting på i sådan en meget materialistisk fokuseret verden. Det, man ikke spørger sig selv om, det er, om det uddannelsessystem, vi har kreeret, skaber de her innovative unge mennesker, som alle er så enige om, vi skal leve af. Og der må man sige, der er svaret, efter min mening, det er et rungende nej. Du skaber eliter ved at give mennesker tid til faglig fordybelse og kombinere det med en legende omgang med viden. Altså tid til faglig fordybelse med højt til loftet, kan man sige. Så vil du få en masse eliter, og vi kan erobre verden.